og velkommen til en lille dag. 17 må det så være i dag. Og i dag så skal jeg vise jer min sommeraftenrutine, og det har også været rigtig meget efterspurgt, og ja. Jeg laver den anderledes, end jeg lavede min sommermorgenrutine, hvor jeg egentlig bare lavede mest voiceover og sådan noget. Det er jeg egentlig større fan af, men sådan noget. Gennemgår det, og så kommer der videoer af, at man gør det, man snakker om. Det kan jeg bedre lide. Og jeg sidder et andet sted, og kan ikke finde det. I don't know. Lad os kigge med min aften. Let the fun begin. Så jeg er som regel sådan en person, som i sommerferien vender op på nat og dag. Og når jeg siger sådan, så er jeg ikke fordi, jeg skal ud mega voksen, men fordi jeg lever om natten. Når klokken bliver derhen omkring kl. 10 om aftenen, så begynder jeg sådan at vågne op og sådan noget. Og så sover jeg et rigtig langt ud på dagen, så jeg sover om dagen og lever om natten. Det er virkelig mærkeligt. Men det er lidt sådan, jeg gør i sommerferien, og det er virkelig mærkeligt. Det er bare en virkelig lortevand, jeg har. Så det første, jeg gør, det er om aftenen, når jeg har fået aftensmad og sådan noget, så sætter jeg egentlig bare hen til min computer, og der sidder jeg egentlig rimelig meget aften. Rimelig sygt meget om aftenen. Jeg har en sindssygt kedelig aftenrutine, det skal lige siges. Når klokken sådan bliver henad omkring sådan klokken 1, lidt over 1, I ved sådan lidt. Så begynder jeg sådan at tænke, okay Pille, nu er det sent. Måske skal du tage op. I er virkelig godt klar til at komme i seng. Måske skal du tage gå i seng. Hvis du nogensinde skal komme op i morgen og ligne et normalt menneske. Så det gør jeg. Så er det så, at jeg går ud og laver min renserutine. Og i sommerferien kan jeg rigtig godt lide bare sådan at have nogle pamper nights en gang imellem, hvor man lige, hvad kan vi sige, man renser huden rigtig, rigtig grundigt, man forkæler virkelig sig selv og alle de der ting. Det kan jeg virkelig godt lide. Så jeg vil lige vise de produkter, jeg sådan normalt vil bruge, hvis jeg holder en Pamper Night. Den her aften besluttede mig for at holde en Pamper Night, fordi det bare lov for at holde en Pamper Night. Det jeg ville bruge og gøre, var at rense min makeup af, og til det bruger jeg min Garnier Micellar Cleansing Water, og jeg har lige købt min anden flaske af den her, og den er seriously the best film in the world, og den er bare rigtig, rigtig god, så og jeg har min til normal til sensitiv skin. Så den bruger jeg, og den er sindssygt god til lige at rense make-up'en af. Efter det er af, og den har taget som regel alt min make-up af i stort set. Det næste step, det er så at eksfoliere huden, fordi det her er virkelig fået ud. Det skal du virkelig begynde på, Pernille, fordi lad mig det sige jo. Jeg har en virkelig tør hud, og det er godt skyld, at jeg eksfolierer min hud, så I should really begin to exfoliate my skin. Der bruger jeg min Garnier Pure Active Anti Blackheads Exfoliating Scrub, som skal være rigtig god for sådan hudorme og sådan noget. Det er lige den eneste scrub, jeg har lige for tiden. Altså har jeg spillet også masser med den, der sådan er lige vanvittigt god. Men ja. Og den er lov til Oily Skin with Imperfections, og jeg har modsætning med Oily Skin, så når jeg eksfolierer, så er min hud fuldstændig tørret ud og sådan noget. Så skal den selvfølgelig have noget fugt, og jeg har i forvejen vildt tør hud, så derfor skal jeg selvfølgelig også have noget fugt alligevel. Og til det der bruger jeg min fugtmaske fra Matas. Ikke verdens bedste, jeg skal virkelig have fundet en anden fugtmaske, fordi den er ikke det bedste, som jeg lige har sagt. Den lugter heller ikke særlig godt, faktisk, to be honest. Den lugter lige sådan en sæbe, så du putter sæbe i ansigtet, og så skal det bare lidt sidde. Men måden den her fungerer på, det er, at man bruger den, renser sin hud grundigt som allerede har gjort, og så skal den sidde på. Man putter den på, og så skal den sidde på i 5 minutter. Og efter de 5 minutter, der skulle huden så have op til at fugt, den sådan mangler og havde brug for. Og så skal man bare rense det overskydende maske af med en varm klud eller vand, eller hvad man nu lige tænker. Det jeg gør, det er så at bruge min Evian Facial Spray. Den her, den er sindssygt sådan opfriskende på huden. Det den skulle gøre, det er, at den skal moisturize, refreshes og tone. Jeg tror ikke den toner, jeg tror heller ikke den moisturizer sådan. Det er faktisk bare normalt rent vand. Basically, jeg ved ikke om I kan se det, men det er bare rent vand, og det er skide forfriskende. Og på de ansigtet, så er det næste sidste jeg gør med mit ansigt på sådan en Pamper Night her, det er at bruge min Lush Grease Lightning Spot Treatment. Og hvis jeg nogensinde har nogle spots, nu har jeg sådan til makeup på i dag, så for en gang skal jeg have makeup på i hendes video. Should we just appreciate the moment with a lipstick? Oh yeah. Så putter jeg den her på. Det er egentlig fungerer sådan, det er sådan en lille gel. Det så lidt ud her.
Og så tager man så bare sine fingre, og så putter man det sådan på den spot, man jo lige har. Men nu har jeg altså ikke lige brug for at gøre det nu, fordi jeg har sådan makeup på. Så ja, det lufter skide dejligt. Og ja, det, og ja, folks, den virker. Den har været rigtig, rigtig god for mig, så sådan at bekæmpe urinkoder, eller hvad man skal kalde det. Så før de nogensinde make their appearance, så har jeg allerede fjernet med den her. Det sidste, jeg brugte min hud, det er også en fugt, den og moisturizer noget. Jeg har så min Body Shop Vitamin E Night Cream, fordi jeg har en masse af de her små, I ved, bøtter fra en julekalender, jeg har haft. Så jeg har bare behov for at få brugt nogle af dem her. Jeg har ikke noget netcream lige for the moment, så det er lige den, jeg bruger. Og vitamin E, det er sgu bare rigtig godt, så det bruger jeg lige nu. Hvad jeg så gør, det er at vaske mine tænder, og til det bruger jeg bare min tandbørste. Åh, for lige, fordi jeg er jo kidding. Bruger en tandbørste til at børste eller noget? Wow. Nu bruger jeg min Colgate tandpasta, og jeg har sådan nogle problemer med mit tandkød, så derfor så bruger jeg sådan en speciel tandpasta, der er rigtig god til isninger og sådan følsomme tænder. Så hælder jeg noget vand. Eller så stiller jeg min stol over til min seng med min MacBook på. Og så finder jeg altså bare en film på Netflix. Eller hvor jeg nu lige finder en film, om det er YouTube. Hvis jeg lige vil se YouTube eller andet, der siger. Efter den film så er slut, så beslutter jeg mig for at lægge mig min telefon. Oh yeah, oh my god, det går rigtig fedt det her. Så det bliver bare senere og senere og senere. Okay, fornemmer hvor det her det går hen af. Solen står op. Pernille sover ikke nu. Sådan rimelig hurtigt til sove, når den her film er færdig. Og jeg lærer at kigge på min mobil i kort tid. Og så ligger jeg mig selv over. Så det var egentlig min aftenrutine. By the way, hvis I gerne vil have en ny roomtour, fordi der er rimelig sket pretty much mange ændringer herinde, siden I fik en room til sidst, selvom den ikke er særlig gammel. Men der sker rimelig mange ændringer herinde siden sidst. Så hvis I kommer til en ny opdateret roomtour, så må I meget gerne give videoen et like. For så vil jeg da klart lave det, når sommerpille er slut. Så kommer det som noget af det første, højst sandsynligt, hvis I godt tænker det. Okay, det var min sommeraftenrutine. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Og så ses vi igen til aller sidste afsnit af Sommerpille i morgen. Og det er ikke for at lyde mega nederen, men jeg glæder mig til at få sat en ende til den her serie. Fordi jeg har så mange andre videoer, jeg vil virkelig gerne vil lave. Hvor jeg tænker, at de passer ind i sådan en sommerserie. Det var vist, at vi skulle slutte den her video på. Vi ses aller sidste afsnit i morgen, og jeg glæder mig simpelthen sindssygt, men jeg glæder mig også rigtig meget til at få den afsluttet, fordi jeg har behov for at komme videre, tror jeg. Jeg har kørt lidt fast i de her sommervideoer, og det er ikke fedt. Men rigtig godt, indtil vi ses igen i morgen. Hej hej!